Her er lidt inspiration til eksamensspørgsmålet om sinus og enhedscirklen. Der er en animation, som jeg også har linket til, og det er så den, jeg lige har fremme her. Og der har vi jo enhedscirklen. Så forklar med enhedscirklen. Enhedscirklen er jo en cirkel med centrum i 0,0. Vi har et koordinatsystem her. Så tegn en cirkel med centrum i 0,0 og radius 1. Så vi kan se, at cirklen den går igennem punktet 1,0 og 0,1 og minus 1,0 og så videre. Og den vinkel, som vi nu vil snakke om, det er så den, som har det ene vinkelben, er den positive x-akse. Det er altså her, vi starter inde ved 0,0. Og her har vi det ene vinkelben. Vinkelspidsen er altid her i 0,0. Og det andet vinkelben, det stikker så op her. Og der, hvor det andet vinkelben, det skærer enhedscirklen, der har vi vinkelens retningspunkt, kalder vi det. Så P her, det er retningspunktet, svarende til 30 grader i øjeblikket. I animationen her kan man heroppe variere vinklen, så man kan se på det. Og man kan aflæse sinus og cosinus og tangens. Nu vil jeg bare vise sinus. Sinus til en vinkel bliver jo aflæst som retningspunktets anden koordinat, altså y-koordinat. Så den aflæser vi altså her på y-aksen. Så her har vi, at sinus til 56 grader, den er 0,83. Og vi kan se, hvordan sinus varierer. Den kommer op på 1. Det er klart, at lige her, hvor vinklen er 90 grader, så retningspunktet, det er punktet med koordinaterne 0,1. Det vil sige, sinus til 90 grader faktisk 1. Nu kan man jo godt have vinkler, der er større end 90 grader i trekanter, så sinus kan også antage andre værdier. Så det er sådan noget, I skal forklare, hvis I trækker det her spørgsmål. Altså forklare med enhedscirklen, og hvordan sinus er defineret. Og gerne, hvordan cosinus er defineret. Eller tangens, hvis I vil det. Ja, det var det. Okay.